Hej, jeg hedder Sharon Dell og til daglig personlig træner. Jeg har her et firkantet vippebræt, som er lavet af hårdt plastik, så den kan sådan set aldrig siddes op jo. Det kan bruges til genoptræning af knæledet og ankelledet, og fordi den er firkantet, det kun bevæger sig enten frem og tilbage, eller fra side til side. Og man kan udfordre sin balance yderligere ved at holde sig stående, eller i hvert fald forsøge på at holde sig stående på det. I forhold til den almindelige vippebræt, den bevæger sig i alle retninger, så det kan være lidt for udfordrende for folk, som er lige netop blevet opereret i knæet for eksempel. Så den firkantede giver lidt mere kontrolleret omfang af vinkel og bevægelsen, du kan lave med det. Så rigtig god redskab til at bruge det til knæene og anklerne. Jeg håber, at den her video har givet en svar på nogle af dine spørgsmål. Hvis du har yderligere spørgsmål, så er du meget velkommen til at kontakte vores kundeservice. De vil helt vildt gerne høre fra dig.